Velkommen til Filmmagasinet, hvor det i dag skal handle om den nye storfilm, When We Were Heroes. Og i den forbindelse har jeg den ære at præsentere den dansk-amerikanske skuespiller, John Diarrhea. Velkommen til dig. Tusind tak. Inden vi lige skal se et klip fra filmen, så kan jeg lige kort fortælle, at du spiller den alt overskyggende hovedrolle som Sergeant Baltimore. En rolle, som jeg må sige, du udfylder med en indlevelse og en kompleksitet, vi sjældent har set. Men lad os bare tage et kig. Don't you die on me! Hang in there, bud! Soon we'll be safe! Why don't they send goddamn air support? I don't know. I told them to bomb France back to hell. But we're in Germany. Oh, but isn't that nearby? No. No! Ja. Sergeant Baltimore, hvad for et menneske er han? Et utroligt kompliceret menneske. Altså, det var svært at spille ham, både som skuespiller og som menneske. Han var splittet mellem to hver. Jeg tror lige, jeg er skidt i bukserne. Det har jeg.